Kære Gruppen Parti, tusind tak for invitationen her til jeres grundlovsarrangement. Jeg har i flere år fulgt jeres arbejde, men primært bag skærmens blå skær. Og derfor så er der rigtig mange af jer, som jeg kan kende som små profilbilleder fra Facebook og X. Men jeg må bare sige, nu hvor jeg ser jer i virkeligheden, så er I præcis lige så smukke her i regnvejret i Ørstedsparken. I dag der fejrer vi grundloven, grundstenen under vores samfund. Bogen er skrevet i 1849, som slår fast, at vi er frie i Danmark, med retten til at forsamles, tale, tro, tænke og elske, som vi vil. Men som socialdemokrat, der kan jeg jo ikke se en ret, uden også at se en pligt. For grundloven er ikke bare vores nedskrevne rettigheder, den er også en forpligtelse. En pligt for os, der har vores på det tørre, måske ikke lige i dag, men en pligt for os, der har vores på det tørre, med vores frihed og vores muligheder. Jeg taler om pligten til at forsvare, at alle har de frihedsrettigheder. Det var jo netop formålet med grundloven, at de muligheder, som udvalgte grupper engang havde, nu skulle gælde for alle. Lever vi op? Hvad gør jeg nu? Lever vi op til den forpligtelse i dag? På venstrefløjen, der vil mange sige ja. Vi kæmper jo mod undertrykkelse. Vi kæmper for lighed. Vi kæmper for de svage. Det gør vi, når undertrykkelsen kommer fra en arbejdsgiver eller fra rigmænd. Men gør vi det også, når undertrykkelsen kommer fra familien, fra kulturen, fra religion? Mange gør slet ikke i samme grad. Alt for ofte, der bliver vi tavse. Vi får ondt i maven og skifter emne. Og det er det svigt fra venstrefløjen, som jeg vil tale om i dag. For hvis venstrefløjen ikke tør tage kampen mod social kontrol og religiøs undertrykkelse i minoritetsmiljøer, så svigter vi nogle af de mest udsatte, og hårdest går det ud over børnene. Vi skal ikke gå langt rundt i København, før vi kan se det. Åbn døren til et klasselokale. Her er der piger i folkeskolen, der bærer tørklæde, før de kan stave til undertrykkelse. Nogle nægtes at gå til fødselsdag eller til svømning, hvis forældrene ved, at der kommer drenge med. Se på friheden for de drenge, der ligesom jeg selv vokser op og ved, at vi er tiltrukket af det samme køn som os selv. I min danske familie blev jeg mødt med kærlighed. Men 60% af danske muslimer svarer i en undersøgelse i Jyllandsposten, at de ikke ville acceptere, hvis deres søn var homoseksuel. 60%. Som ved, at de kan få slået hånden af deres familie, hvis de fortæller, hvem de er, og fortæller noget så simpelt som, hvem de elsker. I ikke-etnisk danske familier, der er det 33% af børn, der vokser op i hjem med vold. De får voldens sprog som en del af opdragelsen. Og så er det jo ikke så mærkeligt, at efterkommere i dag ikke bare er lige så kriminelle som tidligere generationer, men bliver mere forråede og mere kriminelle. Og det faglige niveau i skolerne, når en indvandrerfamilie har været her i 3 generationer, bedstefar, far, søn, så klarer efterkommere sig stadig dårligere i dansk og matematik end etnisk danske børn. Kort sagt, så har de brune børn dårligere muligheder og mindre frihed. Det er skammeligt, at vi accepterer det. Og konsekvenserne, det rammer ikke kun børnene. Vi mærker dem jo også i resten af samfundet, hvor kultur og utryghed har spredt sig som ringe i vandet. Frederik Vad, en dygtig socialdemokrat, har klogt sat fingeren på, hvordan social kontrol slår rødder i vores offentlige sektor. Det har mange, der sidder her, for den sags skyld også. Men i Danmark, med vores stærke velfærdssamfund, vores skoler, vores frisind, der burde vi da på 3 generationer for længst have nået mål med integrationen. Og derfor er én ting sikkert for mig. Den kurs, integrationstoget har kørt, dur ikke længere. Vi skal køre hurtigere,
og der er brug for en fastere hånd på rattet. Der kan være mange løsningsforslag. I Gruppen Parti er kommet med et meget vigtigt på et bud i København om bedre efteruddannelse til lærere mod negativ social kontrol og ekstremisme. En meget vigtig indsats, som jeg ærger mig over, ikke blev stemt igennem ved det her års overførselssag, men så må vi jo prøve igen næste år. Et andet løsningsforslag er at stoppe med at kalde det et integrationsprojekt, hvis projektet handler om, at indvandrere mødes med andre indvandrere i et udsat boligområde. Hvordan det kan være integration, det har jeg aldrig forstået. Det er ikke mere end et år siden, at jeg blev spurgt, om jeg ville stille op til kommunalvalget for Socialdemokratiet. Jeg har været aktiv i Frit Forum og DSU, som der bliver sagt, så det var ikke et fremmed spørgsmål for mig. Jeg blev meget stolt, men jeg vil også være ærlig at sige, at jeg tøvede lidt. For i København, der var vi måske det sted i Danmark, hvor Socialdemokratiet havde den blødeste udlændingepolitik. Jeg mente og mener i dag, at det bør være omvendt. For det er her i København, vi skal tage det største ansvar. Det er her, der bor flest indvandrere. Det er her, parallelle normer og religiøse autoriteter har størst indflydelse. Og det afføder, at det er her, svigtet bliver størst. Hvis de lukker øjnene i Fanø Kommune, så er der 10 børn, der vokser op med ulige muligheder. Det er 10 for meget. Men hvis vi lukker øjnene her i København, så svigter vi mange tusind. Det kan vi ikke være bekendt. Vi og resten af venstrefløjen skal droppe forestillingen om, at man kun kan være venstreorienteret, hvis man ignorerer problemer i minoritetsmiljøer. For det er jo hjerteblod for venstreorienteret at tage et benhårdt opgør mod forstokkede strukturer, der forhindrer mennesker i at udleve deres muligheder. Man kan sagtens være imod diskrimination og racisme, og samtidig være kritisk over for de kulturer, der undertrykker. De to ting udelukker ikke hinanden, tværtimod. Det er netop, når vi tør tage den kamp, at vi beviser, at vores værdier gælder for alle, og ikke kun for dem, der ligner os. Så vi ikke giver muslimske børn en negativ særbehandling, ved at acceptere de ulige muligheder, som vi ved, de vokser op med. Det er vores pligt at forsvare de rettigheder, som grundloven har givet til alle. Jeg vil afslutte min tale med at sige et stort tak til jer, der er her i dag. For I gør det, som rigtig mange undlader. I tør tale højt om de kampe, som andre ikke tør tale om. Som der allerede blev nævnt, så er Berlingskes afdækning af vold mod skoler, vold på skoler og vold mod lærere. Det viser jo netop, at en gruppe opkaldt efter Samuel Paty desværre aldrig har været mere relevant. Tak fordi I siger fra, når andre er stille. Tak fordi I står fast, når andre bøjer. Tak for at I bliver ved, også når det koster, både privat og professionelt. I løfter den pligt, som vi skal være mange flere til at løfte. Jeg håber, vi er mange på venstrefløjen, der fremover kommer til at stå sammen med jer. Jeg har i hvert fald en del venner med, der kommer til at melde os ind som støttemedlemmer her i dag. Så tusind tak for ordet, og rigtig god grundlovsdag.